Godmorgen og velkommen til bloggen. Vi ses lige om lidt, når det er blevet lidt lysere. Det er det fucking svært at filme. Vi ses lige om lidt på vej til vuggestue. Og nu afleverer jeg lige hende her i vuggestuen, og så ses vi om lidt igen. Sådan der. Nu er Freja afleveret, nu vil jeg lige gå i netter. Nu vil jeg lige finde noget at æde. Så vil jeg lige tage en kurve i går, men i stedet for at sætte dem herinde, når folk kommer ind, så de satte dem der, hvor folk går ud. Det er det dummeste, jeg nogensinde har set det der. Så er vi tilbage igen. Jeg faldt i søvn op med Mathias og dem. Jeg er lige vågnet. Klokken den er lidt over 2. Så jeg kom i tanke om, at jeg skal skudde hurtigt ned, hvis jeg skal se, om der er nogen, der har tid til at klippe mig. Så jeg prøver at se, om jeg kan finde en frisør, der har tid til at klippe mit hår. Ja, der er sgu ikke meget frisør derinde. Åh, for helvede, mand. Hvor fanden er det så? Så må jeg gå hele vejen ned den anden ende. Lad os simpelthen over finde en, mand. Ingen skal ind i den. Så må vi håbe, at de har tid til at klippe en herinde. Så bliver du fin her. Yes. Så er jeg blevet klippet. Nu skal jeg lige hurtigt op til Mathias og dem og hente mine ting. Og så skal vi ned og hente Freja. Det passer lige med, at der er 20 minutter til, at jeg skal hente hende. Så det passer perfekt. Jeg fik lige nøje på, for der sad nemlig to derinde, og det synes, at man ikke skal bestille tid. Men jeg nåede det sgu. Så er det nyt hår. Nye tider, som man siger. Eller? Okay. Shit, det er småkold. Lige pludselig ligger noget over på hovedet. Vi har fået hentet den pose der, NATO-posen, og så smutter vi op og henter Freja nu her. Vi skal være der om kvarter 20 minutter, så i fin tid. Mit pandehår, ikke? Det gik forresten helt om til nakken. Mit pandehår. Så mit pandehår var egentlig også nakkehår, på en måde. Det er rimelig kogeren, men der fik vi klippet rimelig mange meter af det. Så nu er det heldigvis ikke så langt igen. Det er slut med et langt, mærkeligt, færdigt hår. Det er rart. Jeg synes godt, måske det kunne være lidt tyndere på toppen. Eller lidt ikke så langt. Jeg synes, det puler rimelig meget op. Jeg minder lidt om det, jeg havde før, men nu er det mindste blevet meget kortere. Prøv at skrive, hvad I synes. Nu kan jeg godt gå under kategorien Danmarks lækreste mand, som jeg skrev i går. Eller verdens. Man kan faktisk godt sige, at jeg er en dilf nu. Ej, det var mærkeligt at sige selv, er det ikke? Sorry, det var mærkeligt at sige. Jeg førte ikke til at køre den ned, så jeg var ved at smadre hele klapvognen. Tak Fynbus! Men nu er vi kommet hjem, eller vi snart kommet hjem, så lad os lige komme det sidste. Så skal vi finde på en aftensmad også jo. Hej allesammen. Klokken den er 20 minutter i 2 nu. Den er mange. Jeg sidder og redigerer en video for Benjamin. Vi har sådan en snak om, at jeg skulle begynde at redigere nogle af hans videoer, så han havde lidt mindre at se til. Han lægger 2 videoer op om dagen normalt. Det er rimelig meget, så ham har jeg lovet, at jeg vil redigere lidt for ham og sådan noget, hjælpe ham lidt
hjælpe ham lidt, så han ikke skal sidde med alt det selv. Klokken endte, som jeg ved 20 minutter i to om natten, før jeg blev færdig. Men det er en rytme, man skal ind i. Så ja, den har jeg siddet og redigeret nu. Og den er på vej, den er ved at rende derude nu, og så skal jeg lige lægge den op for ham. Jeg vil slutte vloggen af her for i dag, så vil jeg lægge mig til at sove. Jeg har ikke rigtig, jeg har bare siddet og redigeret, siden, siden Freja hun blev puttet. Så ja, jeg vil slutte her, jeg skal tidligere op i morgen. Jeg skal op om cirka 5 timer, så ja, jeg vil lægge mig til at få noget søvn. Og så får jeg redigeret den her video i morgen. Men ja, vi skal tidligere op aflevere Freja i vuggestuen, så jeg vil hoppe i seng nu. Tak fordi I så med, og så ses vi i morgen. Hej hej!